For første gang nogensinde skal et folk afgøre, om de vil forlade de europæiske fællesskaber. Grønland, verdens største ø, på grønlandsk Kalaallit Nunaat, landet hvor i der bor mennesker, holder den 23. februar folkeafstemning om sit fortsatte tilhørsforhold til EF. Det er en stor afgørelse, og derfor en både stærk og ofte følelsesladet debat, der går forud. Anneli Dørse eller Anningase Pingaluak på Kisen alle sagt dårligt. Hvis vi kommer ud af EF, så kommer vi til at mangle alle de penge, vi får som støtte fra EF. Jeg synes, det er synd, man skal lokke grønlænderne ind og sige det, I skal blive EF, fordi I skal have så mange penge. Jeg vil det hellere undvære EF-penge. Jeg vil det arbejde sammen med mine landsmænd. Vi grønlændere, vi skal arbejde sig fremover. I stedet for at vente på det støtte fra EF. Jeg kan ikke se, hvordan vi skulle kunne erstatte disse penge på nuværende tidspunkt. I hvert fald heller ikke det nærmeste år. Vi har i 260 år oplevet en kolonistyring. Og vi vil ikke have en endnu stærkere kolonistyring, en suverænitetsafgivelse på alle områder. Vi mener, at den suverænitet, som vi er ved at opbygge i Grønland, den må vi udbygge på vores egne betingelser, og ikke på EU's eller andre landes betingelser. Det er alt for meget følelser. Jeg håber sandelig, at det ikke bliver på samme måde som i 1972, hvor grønlandske fangere og fiskere får besked, at det kommer fra Grækenland, fra Syditalien, fiskere eller arbejdere og tage alt fra grønlænderne. Jeg kan godt fortælle, at den dag i dag har vi ikke oplevet sådan noget. Jeg tror nok også på den måde, de fleste grønlandske vælgere bliver klogere og siger det. Vi kan sagtens fortsætte, og det er ikke nogen grund til at være bange for. Grønland fik hjemmestyre i 1979 og dermed mulighed for selv at bestemme sit tilhørsforhold til EF. Her i det grønlandske landsting er der dyb uenighed. Regeringspartiet Siumut er imod EF og vil ud, mens det andet store parti, Atassut, ikke mener, at Grønland kan klare sig økonomisk uden for EF. Udmeldelsen er nødvendigt, fordi Grønland, så godt som alle andre folkeslag i verden, har brug for sin selvtillid og sin evne til at kunne administrere sine egne anliggender og administrere sine egne ressourcer. Og det vil være en kæmpe skub til at give dette lands befolkningen at selvtilliden tilbage. Det er det, vi skal have. At man simpelthen siger i hjemmestyrets indførelse, at det er os, der må tage ansvar for gode resultater eller fejltagelser. Det samme vil også give vores administration af vores levende ressourcer. Det er os, der må tage ansvaret fremover. Det er en tom snak. Selvfølgelig betyder det noget for vores identitet, for vores følelse af at være dem, der bestemmer. Men jeg mener ikke, at det har så stor betydning. Vi har fundet vores identitet. Vores gamle kultur vil vi værne. Og vi har brug for penge for at værne det. Og det er derfor, at jeg mener, det er en tom snak, at vi kun kan dyrke vores kulturelle interesser, hvis vi går ud af EF. Det passer ikke. Hvis Grønland melder sig ud, er det en del af det danske rige, der på det punkt går sine egne veje. Den officielle danske holdning er, at man beklager det, hvis det sker, men at det alene er Grønlands afgørelse, og at Danmark ikke vil sætte tilskuddet til Grønland op. Det sagde statsministeren senest i sin åbningstale til Folketinget i oktober. Tilskuddet er i øjeblikket på 1,8 milliarder kroner om året.
I EF i Bruxelles er man vant til, at der er trængsel for at komme ind i fællesskabet. Grækenland er lige optaget, og Spanien og Portugal håber at blive det. Aldrig før har et folk talt om at melde sig ud. Så debatten i Grønland følges også med interesse i Bruxelles. Vi har spurgt, om man ligefrem kan tale om et prestigetab, hvis Grønland går. Det er det måske nok. Jeg vil nu hellere tale om, at de reelle tab fra prestige er sådan noget mærkeligt udefineret noget. Men jeg synes, det er alvorligt, at man må registrere, at på Grønland vil man få et rent faktisk et tab i kraft af manglende udvikling, som man jo i øvrigt har planlagt. Den strategiske betydning av de områder hvor Grønland befinner seg, er heller økende enn minskende som følge av utviklingen over de senere årene. Nu er verdens øjne altså for et kort øjeblik rettet mod Grønland. Og hvad ser den så? Jeg vil umiddelbart en fantastisk natur, et stort og smukt og koldt land, ufrugtbart, uhåndterligt og vanskeligt at komme rundt i. Landeveje er et ukendt begreb i Grønland. Intet sted fører der vej fra by til by. Trafikken foregår næsten altid af søvejen, og tit under primitive betingelser. En fremspringende klippe kan godt gøre det ud for en anlægsbro. De mest centrale steder bliver anløbet af rutebåd hver 14. dag om sommeren. Om vinteren kommer der kun skib, hvis isen tillader det. Og mange udsteder må nøjes med skibsbesøg en enkelt gang om året. I de seneste år er helikopteren kommet til. Den har betydet umådelig meget for trafikken i Grønland. Pludselig er selv de fjerneste steder blevet tilgængelige i løbet af blot nogle timer. Det gælder for eksempel Sadut, en bygd 500 km nord for Polarcirklen. Disse billeder er optaget i oktober, der var skyggerne allerede lange. Nu er der mørkt døgnet rundt. Solen viser sig simpelthen ikke over horisonten i 2 måneder af året. I oktober sad slædehunden også stadig og ventede på sneen. Den plejer at komme omkring den tid. Men nu har hunde og slæder overtaget alt transport, både til lands og på de tilfrosne fjorde. Der bor 280 mennesker i Sadut. Her som på alle udsteder i Grønland er eksistensgrundlaget fangst og fiskeri. Ved bygden bliver der skudt omkring 700 sæler om året. De bedste skind går til pelsauktionerne i Glostrup, og et godt skind kan indbringe fangeren omkring 230 kroner. Og så fiskes der mest hellefisk, og bygden har en meget lille fiskeindustri. Også selvom der ikke er indlagt vand. Elektricitet har man i bygden, men vandforsyningen må klares ved, at man smelter sne om vinteren, og om sommeren, ja, så må man hente et stykke af et isfjeld og smelte det. Her er jordmor, butik, kirke og skole. I øjeblikket har skolen 500 elever, men for hvert år bliver der færre. Ganske vist er der mange unge i Grønland. Af de 50.000 indbyggere er 15.000 under 15 år. Siden midten af 70'erne er antallet af fødsler faldet voldsomt, men det er især flugten til byerne, der kan mærkes. I løbet af de sidste 20 år er den andel af befolkningen, som bor i bygderne, halveret. Det var en dansk udvikling, som hjemmestyret nu sætter stærkt ind på at vende.
Det er især hovedstaden Godthåb, der drager. Storbyen med sine 10.000 indbyggere og 100 taxaer. Det er en for hver 100 indbyggere. Byen, hvor boligblokkene skyder op, men alligevel slet ikke kan holde trit med tilflytningen, og hvor det ofte forekommer, at en familie på en halv snes bor i en toværelses lejlighed, fordi der slet ikke er boliger til alle. Men her er alle storbyens forbrugsgoder. Udbuddet i Brugsen, en af Godthåbs store forretninger, det er mindst lige så stort, som det er i Brugsen i Randers eller Slagelse. Adskillige grønlandske politikere har beklaget, at sælkødet for mange er blevet afløst af kyllingemix og danske svinekoteletter. Men selvom det danske forbrugsmønster og dansk levemåde på mange punkter har afløst det grønlandske livsmønster, så mærker man især blandt unge bevidste grønlændere, at de kæmper for at bevare det grønlandske særpræg, den grønlandske identitet. Det er ikke mindst på kulturens område, at Grønland gøres mere grønlandsk, mindre dansk. Der udgives og sælges meget musik på grønlandsk, især mange protestsange og politiske sange, og selv popgenren har sit politiske og især meget nationale islet. En af Grønlands mest populære sangere er Per Bertelsen. Han har selv skrevet både tekst og musik til den sang, han nu skal synge sammen med sin søster Birte. I mangila unituti du sama saud eqqartulerukkiit I mangila utertuti siunissaqarputi ataqqinnissinnaasuti Kinassusilliin tassapput maligassati qaagit baarit takutitsigi imangila unittuti imangila utertuti Isumathuarlutit bigit qaqigit piarerit siunissaqqupperalugu Inassuseqarneqinutissagukku nakkaannartitaanerpinnagu Pingortitaqmanna piginnassagukku illersoruk akiornagu Toqqammavit piorsaruuk naasussatut imerteruuk Maalartuarneq piumassutsimik taarseruuk Damapat atat pasissava Imangila unittuti Imangila utertuti Isumathuarlutit bigit qaqigit piarerit siunissaqqupperalugu Saamallutikikutamat pisarukkit imangila nakkartuti
Samattutit ikkutamat pisarukit Imangila nakkartutit Hver eneste grønlandske familie er afhængig af fiskeriet. Der er 2500 fuldtidsfiskere og flere end 2000 fuldtidsansatte i land. En femtedel af de erhvervsaktive arbejder udelukkende med fisk. Dertil kommer, at mange supplerer indtægten med fiskeri, og næsten alle fisker til husbehov. Der fiskes fra små både, kuttere og store trawlere. Overgangen fra de små både til opbygningen af en egentlig grønlandsk kutterflåde er stadig i fuld gang. Der er siden 1970 sket en fordobling af flåden, så der nu er op mod 100 fartøjer på over 20 bruttoregistertons. 15-16 skibe er udbygget, ombygget eller bygget for EF-penge. Der er siden 1976 givet tilskud for 15,6 millioner kroner. Men også anden støtte fra EF, for eksempel fra Regionalfonden til et frysehus i en bygd, har været med til at støtte Grønlands alt dominerende erhverv. Blandt EF-modstanderne er fiskeriets vilkår i EF et af hovedargumenterne for udmeldelse. Men der er også delte meninger hos fiskeriets egne folk. Altså, man kan jo ikke tale om at komme ud af EF uden nogen som helst begrundelser. Og en af de stærkeste begrundelser fra fiskeriorganisationerne er, at man ved, at ens egne interesser kan man hytte. Man kan ikke for eksempel bede om en fra Grækenland eller andre om at varetage de interesser, som er livsnødvendige for, at man kan fortsætte som et folk på længere sigt. Kisiani, uaduningani, der har tannet, at du kan tilslå, der passer syden, beslutter EF-mi, der har tannet, der giver til alle sammen, man er noget, simpelthen, med alt imma, kittarafin, du kan tilslå, er jo ingen noget, som er ressourceviner, han ikke, hvis man altså finder simpelthen. Der er måske på fiskeriområdet noget, man kan kalde enighed mellem EF-modstanderne og EF-tilhængerne om, at Grønland skal have alle fiskerirettigheder inden for 200 sømil selv. Det har været EF's politik de seneste 5 år, at Grønland skulle have det fiskeri, man har mulighed for. Kun det grønlænderne ikke selv kan fange, deles ud fra EF. EF-modstanderne i Grønland tager afstand fra, at man i Bruxelles skal bede om eller forhandle sig til rettigheder over sine egne fisk. EF-tilhængerne har på den anden side tillid til, at Grønland ved aftaler med EF-landene kan få hele fiskeriet efterhånden, som fiskerflåden bygges ud. Suunami ajarluusuninga intaman sakkuinartoussu EF-mingaan qinnuloorartortarnertuuqaatiginerartumi. Kisianni maannamut saullit aajallu eqqarsaatigissaganni kissaatigisatsinnik appasinnerungaartumi pissarsisinerarni ajorpuu tassak kissaatigisavut ukiukkaartumi naammattissinnaas sorisavut pissarsiarisarlutigi saulli pingaartumi kisianni illua tungaatioraain tungatillu isumaqarpunga kalaallunaata eqqaaneraarit pisaasartut massakut 30.000 tons missarigat taakkuninga amarlenervallaani sianissami pisaqartarnissarmi anernertoruussulussaasalo alisakka taakku illersortaajaqarmata. Vi er kommet på det punkt, hvor IF er begyndt at diskutere, hvorvidt det er rimeligt, at Grønland har 100% fuld kapacitetsudnyttelse, mens der er fiskeflåde andre steder inden for fællesskabet, der ikke har nogen fisk at fange. Og derfor er det ikke sikkert. Altså hvis vi fortsætter, så har vi ingen selvstændig fiskeripolitisk kompetence, og det er en dødssynd for en nation, der ønsker at opbygge sin fremtid på fiskeri, at man ikke har nogen direkte indflydelse på hvilken politik, der skal føres på dette område. I Grønland fiskes torsk, laks, rejer og lidt helleflynder. Der er stadig store udnyttede muligheder for rødfisk og havkat og for en udvidelse af fiskeriet efter hellefisk. Der er klar uenighed om, hvorvidt Grønland får mest ud af sit fiskeri inden for eller uden for EF. Hvis vi kommer ud af EF, så vil udviklingen blive retarderet. Det vil gå mange flere år, inden vi kan tage alle vores fiskeressourcer, og udviklingen vil blive retarderet, og dermed at
vores erhverv bliver bæredygtigt. Altså at det kan blive økonomisk rentabelt. Hvad betyder en udmeldelse for fiskerierhvervet helt konkret? Det betyder, at vi tager fiskerikompetencen fuldt ud i vores farvande. Der er ingen, der kan lave regulativer uden samarbejde med andre. Så fremtidige overenskomster må være i første omgang med vores nabolande. Og det sker med Canada, det sker med Island og Færøerne. Og fra vores organisation har vi for nylig med den islandske fiskeriminister drøftet, at vi umiddelbart efter afstemningen, nu skal vi lige se resultatet, tager og skitserer en fælles nordatlantisk fiskerikonference, som tager en mere både bestandsmæssig, men også fiskeriteknologisk og eksportmæssig samarbejde op under diskussion. Og det er aldrig sket før, så derfor er der mange andre samarbejdsområder, som ligesom bliver fortrængt af, at man samarbejder med nogen, der ligger længere væk. Det fisk, som EF får ved Grønland, er så beskedent, at det er ikke værd at snakke om i sammenhængen EF-fiskeri. Selvfølgelig er der lande inden for EF, som er interesseret i at fiske ved Grønland, og det er meget beskedne mængder, det nu drejer sig om efterhånden, som den grønlandske fiskerflåde er udvidet. Værdien af den fisk, udenlandske fiskere kan fange ved Grønland, er et stridspunkt. EF-modstanderne siger op til 62 millioner kroner om året. Tilhængerne støtter sig på danske tal, og det er højst 15 millioner kroner. Vigtigst i fiskesagen er, at Grønland uden for EF må regne med at skulle over EF's toldmur, og det er ikke uden problemer. Eksporten af rejer, torsk, laks og saltede fisk har en samlet værdi på 600 millioner kroner årligt. Det er næppe så svært at opnå toldfrihed ved eksport til Danmark, men det skal forhandles, og nemt bliver det ikke i forhold til EF i øvrigt. Tolden, der skal betales, er ikke så lille endda. 14-15% på torsk, 12-20% på rejer. Toldnedsættelser kan man få ved forhandling. En metode er den, at man giver fiskevand som modydelse. Det er sådan, for eksempel Canada sælger fisk i Europa. En anden side af toldmuren er, at Grønland måske kan få importen fra lande uden for EF billigere. Det har EF-modstanderne netop lagt ind i debatten. Men hvad siger fiskerierhvervet selv til, at man muligvis står over for en ny told, når man skal sælge fisk i Europa? Det er jo altid ubehageligt at få en tillægstold lagt på sine produkter. På den anden side er grønlandsk saltfisk, og det er jo hovedsageligt det, vi taler om til fællesmarkedet, jo et mangeårigt kendt produkt i fællesmarkedet, så må ikke vi kommer igennem. Men selvfølgelig, det er ubehageligt at skulle se en eventuelt større told i øjnene. Det er rejerne, der er den vigtigste del af det grønlandske fiskeri. Et stort stridspunkt det seneste år har været, at EF-landene mod grønlandske ønsker ikke forbeholdt hele rejefiskeriet for Grønland. EF-modstanden i Grønland har givetvis også nyt godt af, at fremmede landets fiskere, som fik lov at komme til området, misbrugte situationen til rovfiskeri. Fiskeriet er det nye erhverv, der afløste den fangst, som stadig betyder meget i yderdistrikterne. Men Brigitte Bardot og miljøfolks kampagner har skadet afsætningen på sælskind, selvom Grønland ikke dræber de babysæler, der er kampagnens indhold. Så hårdt ramte kampagnen, at Holland som første EF-land forbød import af sælskind, men EF-kommissionen har senere presset Holland til at ændre mening. Trods tilbageslaget er det også opfattelsen i Grønland, at man selv skal vende stemningen for sit gamle erhverv. Jeg tror, vi har gode udviklingsmuligheder i fiskeriet, men fangsten, den drives jo også stadigvæk i Uummannaq. Vi fanger mange sæler. For eksempel i 79 er der blevet indhandlet 21.000 skind til KGH. Og vi ser bort fra alt det mange sæler, som bliver hjemme i husene, ikke? Til skindtøj. Grønland har landbrug. Langs de sydgrønlandske fjorde dukker der i disse år flere og flere fåreholderstationer op, og fåreholdet spiller en væsentlig rolle i hele diskussionen omkring EF. Det er nemlig planen, at fåreholdererhvervet i løbet af de næste 10 år skal udbygges til det dobbelte. Udgifterne ventes at blive 121 millioner kroner, og EF har lovet at betale halvdelen, mens den danske stat skal betale den anden halvdel. Pengene skal først og fremmest bruges til stalde, til kajanlæg, indkøb af avlsdyr og opdyrkning af udmarken, så der kan komme til at gro en smule græs, der kan blive til hø til vinterfoder.
Hvis Grønland melder sig ud af EF, er nogle af fåreholderne betænkelige ved, hvordan det skal gå med udbygningen. Okisatiineraakadalna i fimiinnermis kadalnat. Des sortsavaitrannamtaan pidarsaarisia i fimingaani aningaisterneraatissa. Annertoruissa. Tror du ikke, det kan gennemføres, hvis I melder jer ud af EF? Huisimarpungattamakkiisum naamassinaqarsinnaasangit i fimingaan ansigalua. Er det helt af økonomiske grunde, på grund af fåreholderprojektet, du vil blive i EF? En halv times sejlads fra Julianehåb ligger fåreavlernes forsøgsstation. Her kan fåreholderne få en uddannelse, den varer i 3 år, og her gennemføres der foderforsøg og avlsforsøg. Lederen af fåreholderstationen mener, at udbygningen af fåreavlen er livsvigtig for Sydgrønland. Alligevel vil han ud af EF. Her fortæller han hvorfor. Det er både følelser, og det er også et ønske om, at vi får lov til at styre Grønland selv i en periode, som er, hvor det er meget afgørende, at vi får den selvtillid, vi skal have i Grønland. Men kan det ikke blive på bekostning af for eksempel nogle fåreholderfamiliers eksistens? Jeg mener ikke, at det bliver på bekostning af nogle fåreholderfamiliers eksistens. Jeg mener, at projektet vil blive gennemført, hvis vi melder os ud af EF, måske over en længere periode. Men jeg tvivler ikke på, at projektet vil blive gennemført. 84 familier i Sydgrønland lever direkte af fåreavl i dag. De har mellem 300 og 1100 får, og det giver en gennemsnitsindkomst på 60-70.000 kroner om året. Dertil kommer så adskillige, der arbejder på slagteriet i Narsaq og på garveriet i Julianehåb. Grønland eksporterer ikke lammekød, tværtimod. Alt, hvad der slagtes, og det er godt 20.000 får og lam om året, spises i Grønland, og der importeres til og med får især fra Island. Men meningen med at udbygge fåreholdet fra de nuværende 20.000 til 40.000 moderfår med eller uden EF-tilskud er selvfølgelig i første række at gøre Grønland selvforsynende og måske på længere sigt at eksportere. Grønlands fremtid findes måske også i undergrunden. Det kan være her pengene ligger. I hvert fald ligger der en del politisk sprængstof. Måske ikke så meget i forholdet til EF, som i forholdet til Danmark. Fra politisk side i Grønland er det sagt, at grønlænderne bør have retten til undergrunden og til de værdier, der ligger der. Men svaret fra dansk side har været, at undergrunden er man fælles om. Hvis grønlænderne vil have undergrunden for sig selv, så eksisterer der ikke længere noget rigsfællesskab mellem Danmark og Grønland, har statsminister Anker Jørgensen sagt. I øjeblikket er der kun minedrift et sted i Grønland, nemlig i Mamaorlik ved Uummannaq på Grønlands vestkyst mod nord. Det er det dansk-kanadiske mineselskab Grinex, der har koncessionen på malmen. Hvert døgn hentes der 200 tons malm ud. Det er bly, zink og sølv, der brydes her i bjerget Den Sorte Engel. Hvad er det for nogle sten, det her? Det er, som kalder man geologerne, dibiorit, som jern. Det der. Det er ren zink. Og bly. Jeg tror, det var lidt sølv der. Hvor meget af det tror du, der er i Grønlands undergrund? Det ved jeg ikke. Er det det, Grønland skal blive rigt på? Ja. Grinex ledelse siger, at der er malm foreløbig til de første 5 år. Det har man sagt i al den tid. Der er gravet malm her, og undersøgelserne for at finde nye forekomster fortsætter. Grinex popularitet i Grønland kunne de første år ligge på et lille sted, men det har hjulpet nu, og en medvirkende årsag er nok, at 45% af Grinex overskud nu går i den grønlandske landskasse. Det er mellem 60 og 70 millioner kroner om året.
Det hjalp også, da minen som det første sted i Grønland indførte lige løn for lige arbejde. Her får en dansk og en grønlandsk arbejder det samme. Det omdiskuterede fødestedskriterium, som giver lavere løn til folk, der er født i Grønland, gælder ikke i Marmoralik. Og lønnen er høj her. I gennemsnit 200.000 kroner om året. Men det er også for mere end 8 timers arbejdsdag, og det er et specielt liv, der leves her, 500 km nord for Polarcirklen. Malmen brydes i 600-700 meters højde inde i bjerget, og nedenfor er der opbygget en by, hvor arbejderne bor. Har ingen mulighed for at have familien med, kun på besøg en enkelt uge om året. Byen har butik, egen fjernsynsstation, bibliotek, læge og kantine med kokke, slagter og bager til at betjene de 300 mænd, der i 3 måneder ad gangen lever et liv, der stort set består i at arbejde, spise og sove. Men den sorte engel er Grønlands største arbejdsplads, og flere arbejderne er grønlændere. For bare et par år siden var han ansat 37 grønlændere ud af i alt 300. Nu er der 115 grønlændere. Der er ikke tvivl om, at der er mineraler flere steder i den grønlandske undergrund, men lødigheden skal være meget høj, for at det kan betale sig at udvinde den. Den er vanskelig at komme til, og fragten fra Grønland er høj, især med de stigende oliepriser. Og diskussionen om, hvorvidt undergrunden overhovedet skal udnyttes, er ikke kun af praktisk art, den er også ideologisk. For nogle af de penge, der måtte skjule sig i klipperne, aldeles uden interesse. Jeg håber ikke, at der skal laves flere minedrift af den art, som vi har her i Marmoralik. Hvorfor ikke? Fordi det er ligesom for stort, og det har en for stor virkning på fiskeindustrierne på kysten, synes jeg. Kvæler det folk omkring? Det vil kvæle folk, hvis vi skulle lave større virksomheder af den art. Men der er penge i det? Ja, det siger de. Tidligere er der hentet kryolit i undergrunden i Ivitut i Sydgrønland, bly og zink ved Mestersvig i Østgrønland og kul på Diskoøen, men det er alt sammen indstillet nu. Den meget kontroversielle forsøgsbrydning af uran ved Kvanefjeldet i Sydgrønland ligger også stille. EF-modstanderne er overbevist om, at der på et eller andet tidspunkt vil komme et EF-krav om, at de 44.000 tons uran skal udvindes. EF-tilhængerne siger, at kun Danmark og Grønland i enighed kan bestemme, hvornår der skal lukkes op for Kvanefjeldet, og urandebatten, der for et år siden var med til at fremkalde folkeafstemningen, er i dag blevet ganske mat.